Jeg er så heldig, at jeg har fået lov til at stille op for Danmarksdemokraterne til Europaparlamentsvalget. Det er jeg rigtig stolt over. Men jeg vil også være helt ærlig at sige, førhen, så tænkte jeg aldrig på den politik, der foregik ned i EU. Nok fordi politikerne dernede, de var så langt fra den virkelighed, som jeg kender til. Jeg vil gribe chancen og prøve at gøre det lidt anderledes. Jeg har besluttet mig for at tage overlov, og så køre rundt i det fynske forår i 14 dage, for at komme ud til borgerne, til alle folk, og snakke med dem om, hvad der rører sig. Både for måske at skabe lidt mere interesse for EU, men også for at forklare folk om, hvor mange af de beslutninger, der bliver lavet i EU, rent faktisk betyder meget i deres dagligdag. Og allervigtigst, for at blive klogere på, hvad der rører sig derude, og klogere på, hvad for nogle dumme beslutninger, som politikerne har truffet, vi skal have lavet om på. Følg mig en tur rundt på Fyn.